Danfoss var jo trods alt en virksomhed, en gammel familievirksomhed, på godt og ondt. Og på den gode side må man sige, at, at Danfoss er en meget stabil virksomhed, meget professionel og meget dygtig. På den negative side, og det gælder ikke kun Danfoss, det tror jeg gælder samtlige større virksomheder, der er det jo sådan, at hvis man sidder i en driftsorganisation, og sådan er det, så var det ikke ret længe, før man bliver ude af stand til at få de her skæve idéer, som kan være det næste store hit for koncernen. Og der var Danfoss jo så heldig, at de havde en hr. Jørgen Mads Clausen i spidsen, som jo er meget entreprenøriel, som jo også viste en helt stor bevågenhed. Han kom jævnligt forbi. Og det var egentlig ham, der var manden bag det på det tidspunkt. Og det var egentlig godt set, fordi hvad gør man, hvis man ønsker at få en kultur, hvor man bevæger sig lidt væk fra det og være lidt støve, hvis det skal være grov, over til, at der er lidt mere skæg og ballade, og måske er der mulighed for at få nogle skæve idéer. Og det var det, han så, det må kunne lade sig gøre. Og Danfoss har ressourcerne til det. Og tænk, det var jo hans tese, hvis vi kunne bringe de her muligheder, altså alle de her 27.000 eller 30.000 kompetente medarbejdere, vi har i spil på en anden måde. Det må kunne lade sig gøre. Og det var hans grundtanke. Og derudaf opsprang alt, egentlig alt det her. Så, og det tror jeg da bestemt også, det lykkes. Det er jeg helt sikker på.